Hvad er det for en? Det er Rasmus Klums pandekager. Ja, men det kan du da godt forstå. Vi skal, de laver bare stadig. Men vi skal se den her film i dag. Hvad skal det være for en film? Nej, ikke noget. Er det her, du mener, mor? Ja. Det her, det er rigtig flot, er det ikke? Jo. Så du kan se, hvad du skal. Vi skal have pandekage i dag. Ja. Det smager så dejligt. Dejlige pandekager. Og derfor, vi kan godt lide det, mor. Ja, det kan vi godt. Du griner rigtig flot.